Mor, Finje for bliver en guldkornsintro. Du ved, at Phineas bør være altid spise jeres guldkorn. Den hat. Den er flot, den hat. Jeg kan lide den hat. Den hat! Hej med dig, min ven. Hvem er du? Jeg er Ørendrengen. Jeg er ham, der laver det der porno på Disney Channel. Nå, det er Guffes hat. Hey, Ørendreng, jeg skal oste på oste. Store oste, ja! Hvad sker der, monogram? Jeg vil også med oste på ost, man. Ja! Ja, vi ses, min ven. Hyg dig med det der osteshow der. Nu skal jeg vise dig noget rigtig godt. Nej. Nu finder jeg lige 2 girls, 1 cup, ja. Kaffe. Amerikas welcome til Osterland. Ja, Den er brie. Jeg skal så virkelig skide, mand. Kom, Gud, hjælp mig. Og jeg har lige heldig været i toiletpatruljen. Ja, vi kommer til at røven. Bare bliv ved, hvis du forstår. Ja, jeg elsker bare at danse. Hvad sker der herinde, røvhuller? Bum. Se, mor, et guldkornstræ. What? Dreng, I bliver simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg er også i håret.